Her er der så del 2 af vores Asters Facebook status. Og det her, det er Skype og mobil. Det her, det er Skype og mobil. Vi kan lige så godt tage spørgsmålene fra mobilen først, og jeg kan huske, hvem jeg har fået. Det første spørgsmål, det er fra Nissen. PS. Det er det rigtigt. Er I single? Meget sjovt, ens egen kæreste spørger, om man er single. Okay. Bare det, at man tænker, Blankovic, er du vågen eller hvad? Ja. Næste spørgsmål. Har I nogle dyr? Ja. Jeg har et krybdyr siddende i mit hjørne på mit værelse. Og besvarer altså til næste spørgsmål. Han hedder Ole. Ole. Næste spørgsmål. Hvad hedder din dyr? Altså, jeg ikke skulle lov at svare på den her. Du så også være med? Ja, jeg vil godt. Nu har vi jo. Okay, den første, det er sådan en lille hvid satan. Nu hedder Chili Willy Pølsen. Det er godt Chili. Chili Willy Pølsen. Så har de Fred Flintstones kone, Wilma, gående hjemme hos sin mormor. Så har de eller pækken også. Ej, undskyld, så har de pækken også en forlovens konge gående derhjemme, mand. Det er lige pludselig Simba. De er bare glade for det her med tv i mennesker også. Så bliver det næste, at de får en kat i at stå. Ja, så har de også en kat. De har faktisk meget sødt navn. Den hedder Sille. Det er et fint navn. Ja. Jeg kan godt lide navnet. Men det kan jeg faktisk godt lide. Så videre. Vil jeg ikke lide det? Nej, så vil jeg sige unge mennesker, fordi vi har kaldt det. Det er derfor, jeg godt kan lide det. Nå, næste spørgsmål. Lad være med slægtsformålet. Nå, det er en. Sig lige en til mig. Hej. Hejsen. Hvad er det for noget udtale? Nej, jeg er sgu ikke vidst, hvordan jeg skal udtale hendes navn. Jeg har jo rundt og siger det efternavn, vel? Det kan jeg sgu da heller ikke. Nå, videre. Hun har spurgt, hvad til navn min. Det er faktisk ikke lige dig. Du er faktisk ret ulækker. Ej. Så det kan jeg. Ved du kan. Ej, jeg kan faktisk godt lide dig. Det er faktisk en super sød veninde. Hun er meget fremme med det. Ja. Det er en super sød veninde. Jeg stoler faktisk rigtig meget på dig. Og så holder jeg sgu også af dig, Piberen. Jeg har fået en. Ej, det var så meget, jeg har sige om det. Nå. Så var kønnen nok fra 1 til 100. Vi er blevet enige om en 75-80% for den superkønne pige. Det er irriterende faktisk. Deres udenskab, mine chokoladekage, og hvis jeg lige skulle gøre den lidt bedre, så skulle jeg lov til at spise det sikkert. Chokoladekage med chokolade og chokoladekage hjemme til chokoladekage og M&M. En chokoladekage med LMC. Faktisk den kunne være lækker. Ja, videre til næste spørgsmål. Ja, så er det noget Randi. Hvem er den lækreste i din klasse? Og det skal til en klasse med mig om her. Du må gerne svare. Jeg har ikke svaret på det. Okay, og jeg må så ikke sige min kæreste, men det har jeg simpelthen ikke tænkt sig. Nej, fordi ham her, han er pænere. Husk vi, at Nicky er en masse i også. Ej, hvad hedder det så? Jeg synes Christen fra den klasse, han er en flot fyr. Jeg har en med den. Så det var i ansigt, det kommer her nat. Han er en flot fyr. Det er han. Hvem er jeres bedste ven? Hvem er jeres bedste ven? Min er Benjamin. Min er Victor, Albert, Mathias Jørgensen og ja. Okay. Så glemte jeg lige min Facebook-del. Alexander Arndt Rasmussen spurgte mig, eller sagde det her, en må overleve.
Skal det være Benjamin, Katrine eller min kæreste? Det er ikke fordi jeg ikke kan lide de to andre, jeg ikke vælger. Men det er altså sådan en mere personlig grund. Så jeg har valgt Benjamin. Og det er sådan en lidt længere historie, jeg ikke rigtig kan forklare sådan. Det er noget, I sådan må spørge om, og så kan det være, ikke hvad det er vide. Om det bliver besked, eller hvad fanden det bliver, det må vi finde ud af. Eller om vi bare vil have det at vide gennem sådan en par video her. Sådan en video bare med mig. Ja. Men det er ham, som overlever, som Katrine ikke dø. Desværre. Det lyder bare virkelig ondt. Det må ikke være det. Men det er ikke min altså. Hvad skulle jeg vel sige? Fordi min her er meget federe end dig. Ja. Ikke er det ikke. Så var det... så var det en, der hed Nikolaj, eller hvad? Og han spurgte den. Du mangler ikke, gør vi? Nej, det tog vi sidste. Nej, for jeg har ikke fortalt dig det om ham. Nej, det er lige meget. Nej, det vil jeg også gøre. Okay. Så har Nick spurgt, Katrine, får jeg ikke andet? Jeg kan Katrine synes om ham. Jeg kan ikke rigtig udtale mig, så jeg ved ikke, om det er. Bare på stedet. Og jeg var lige ham. Det er så sødt. Hey, nej, jeg mangler at høre bedste venner. Min hold min tomten. Vi er lige helt meget. Og jeg tror bare dig. Så er det videre. Hvem havde spurgt mere? Hvad fanden, vi var i gang med at sige et eller andet. Ja, nu har han den ikke været der. Jeg skulle til at sige noget. Nå jo. Og så har vi fået. Nej, det har vi jo ikke i den her video, din dag. Du boede jo ikke på røvkød. Det var, hvad det bedste i skolen. Det skulle være engelsk i klasse 10. For mit vedkommende. Så jeg vil godt lide at få tage i klasse 10. Det er den. Og så er det musik. Okay. Så har Line jo været så dygtig, hun har spørget Jørgen om igen, ikke? Så hvad vil vi gerne arbejde med, når vi bliver store? Jamen, jeg håber som lidt af et lov til at blive skolelærer, som vi gerne vil være. Jeg vil gerne forsøge med min fremtid. Udradere alle børn i verden. Forsøge min fremtid. Hvad er det med min farve? Min er blå og grøn. Blå og grøn, sådan lige pisse, ikke? Det vil jeg tro, bliver. Din dårlig, nej, hvad hedder det? Kan du lide din klasse? Du både over, ikke? Der er nogle gange, jeg har mest lyst til at skyde. Men nej, det er sgu fint nok. Jeg overlever. Jeg håber, at jeg slipper af med den. Altså, jeg kan godt lide min klasse, undtaget lige. Ja. Okay. Hvis du skulle flytte til udlandet, hvor skulle du så være? New York. Jeg vil ikke flytte. Det er ikke mit udlandet. Jo, det er godt. Det er ikke snakke. Så det betyder ikke snakke engelsk? Nej. Nå, hvor ser du dig om 10 år? Forhåbentlig, hvis alt går godt. Jamen, så forventer jeg lidt, at jeg sidder på Sjælland. Det er 10 år. Så som jeg gerne vil være, eller hvor jeg gerne vil være. Din dårligste vane, min er at blive negle. Hvor meget går du op i din skole? Eller op i skolen? Det er sådan lige, men jeg går på skolen. Jamen, hun har skrevet, hvor meget går du op i skolen med dine karakterer. Jeg vil rigtig gerne gå meget op i mine karakterer, det gør jeg også, men det er svært, når det er, at jeg er lidt til at gå i skole. Det er sgu for tidligt, men jeg gør det alligevel. Så, jeg gør alt, hvad jeg kan. Hvad er dine bedste veninder? Jeg har en under kategorien bedste veninde, og det er Veronica. Men jeg har sådan forskellige ting, siger nogle gange, at bestemt Signe V. Hun er en af mine bedste veninder. Altså, jeg har en, der ligger i min kategorien, Veronica. Hvad var det? Det var rigtigt, og røde her, du vil sige noget. Jeg har sådan lidt en stor figur. Ja, det betyder jeg altså ikke.
Du kan meget svare på det. Din yndlingsferie? Første gang jeg var i Ungarn med min mor, min far og resten af banden. Det var en lille uge for. Men lige nu nok med det. Er du bange for mørke? Nej, kun når vi låst inde på et toilet. Okay. Ja, jeg er sådan bange for mørke, men det er fordi, at jeg sådan føler, at rummet det er ikke helt klart sammen mod mig. Det er klaustrofobisk måde. Så ja, jeg er bange for mørke. Hvad vil du med dit liv? Leve det? Ja, lige præcis. Leve livet, som man nu lidt. Hvordan har du det med din krop? Ikke godt godt. Synes du, den bliver det? Jeg ved også, at få det bedre med min egen, ikke? Efter jeg sådan har haft det lidt svært, men jeg er sådan begyndt at kunne holde af min krop nogenlunde. Jeg synes, det er det med, at man skal få lige kigge. Lige tjekke det hele ud. Ikke fordi jeg gør det hver dag, men vil du gerne have nogen til choose? Jeg vil gerne, men mine det er sådan meget drengehud. Det er sådan noget følehud og sådan noget. Og igen så er jeg bare bange for, at jeg fortryder det helt vildt. Og jeg går også ikke ud og sådan en masse penge efter en tatovering, efter ikke. Ja, så for at få dem til andet. Så det er sådan både og, ikke? Sådan 50-50 situation. Så er der jo selvfølgelig spørgsmål der. Ja. Det var så den Asgers video. Det var så vores svar på den. Ja. Jeg håber, I kan lide vores svar. Ja. Nej. Det er det. Nå. Hvad siger vi? Ja. Hej, people.